Så er det farvel til Ford Mustang 1969. Den er solgt til Henrik fra Classic Mustang i Colt. Han bød 200.000 kroner for den. Og det tror jeg er en rigtig fin pris. Den er jo som ny. Indvendig. Af lister og modder og loft. Alt er fint. Flot bil. Mangler lige at få sat en forrude i, der ikke er revnet. Ellers så står den jo fint. Motoren her er også sat i stand, så man kan se. Undervognen er helt ny også. Bilen har i øvrigt aldrig været ude at køre. Den er blevet købt for 12 år siden, og den har stået i garagen i 12 år. Den har aldrig kørt uden for garagen. Bilen er uden afgifter. Det, der ligesom skal laves på den, det er som sagt forruden. Og så er der kommet nogle pletter på taget, som er lidt sværere at tage billeder af. Der kan man se en af pletterne. Der. Og så er forruden revnet herovre. Fordi jeg selv forsøgte at sætte den i, og det skulle jeg ikke have gjort. Så mangler der lister at blive sat på, men det ligger alt sammen derhenne i kasserne. Nye dæk. Alt er nyt på den. Der er stort set ingenting tilbage af gamle dele. Undervogn, udstødninger. Alt er splintnyt. Kofanger og så videre. Så fint ser den ud under neden. Meget fin og ingen, den er aldrig ude at køre. Det kan man også se. Så jeg har solgt den til Henrik, og han har sagt, at han kommer ikke tilbage med klager. Og det er også det, der er meningen, når man sælger den til en proffer. Jeg tror, den er i orden. Jeg har som sagt aldrig været ude at køre i den. Men motoren har da været startet et par gange. Så det er farvel til Mustang i dag, forhåbentlig. Og her har vi så alle kasserne med reservedele. Der er mange dele, både nye og brugte dele. De resterende skruer, der lige skal bruges til at få listerne på med inderskærmene i plastik. Foran, de ligger her og er klar til at blive sat på. Så er der en hel kasse med nye reservedele, nye gummilister og hvad der ellers er. Jeg har fået bestilt for meget af de forskellige ting. Man kan se her, så er det jo helt nye lister det hele. Helt nye gummilister. Så er der skærmkanter i krom. Så er der nogle gamle fjeder, nogle skærme, nogle riptæt, nogle gamle skærmdele, de gamle undervognsdele, alt er skiftet. Her er alle listerne til forruden, vinduesviskere og alt. Nyt oliefilter. Lidt forskellige gamle gummilister, som ikke længere skal bruges, men bare som jeg har gemt for sjov. Og hernede en meget stor pose med helt nye skruer og også de her fine hood latches, som er til at sætte på foran på forkøleren. De ligger her også. Og så ligger der ellers de gamle låse, og ja, her er alle de gamle motordele med alt, hvad der lige hører til af forskellige ting.
Og ellers også her motordele, pumpe, vandpumpe, oliepumpe, alt er blevet skiftet. Børstelister og så videre. Så jeg håber, Henrik han bliver glad for den. Grunden til, at jeg har solgt den til Henrik, det er selvfølgelig, fordi jeg ikke gider have noget ballade bagefter. Da jeg aldrig har været ude at køre i bilen, så kan jeg jo som sagt ikke garantere for, at der ikke er et eller andet galt med den. Men umiddelbart så virker det i hvert fald, som om alt er i orden. Så det var det. Og som sagt, Henrik skulle helst komme og hente den her om et øjeblik med alle de her dele her.